Så hvad er rutinen, når det er tid til sidste omgang på Dammer Bodega? Vi advarer altid god tid, sådan så man ikke ender med at have købt den store fadøl 5 minutter inden. Ikke? Altså, jeg sætter tit afhængig af, hvilken stemning der er, en rigtig banger på anlægget. Altså sådan, så folk virkelig bliver sendt godt ud af døren. Men jeg tror, at det kan godt være, at vi skulle have en bestemt... Jeg har tænkt lidt i en bestemt sang, så ved stamgæsterne, åh nej, nu er det tid. Ja, men jeg tror, at tanken med at spille en rigtig god sang, som den sidste sang, ja, det er den følelse, folk så går ud af døren med. Ej, en god aften, og ej, en god sang, og vi synger den... Nu sidder den her sang på hjernen. Men det plejer for, at folk er virkelig velopdragende og kommer op med deres flasker og siger tak for i aften. Sådan. Det er virkelig godt. Velkommen til sidste omgang. Mit navn er Nikolaj Bank, og i den her podcast, der tager jeg ud og besøger små og store barer og værtshuse. Her taler jeg med bartender og måske en gæst eller to. Jeg hører om stedet, dets historie, hvem er den typiske gæst, hvad gør det til et særligt sted, og selvfølgelig, hvad sker der, når det er tid til sidste omgang. Og i dag, der sidder jeg på Nørrebro sammen med dig, Ida. Hej, velkommen. Hej, tak fordi I måtte komme. Og det har jo været super hyggeligt at gå og sætte op her på Dammers Bodega. Altså, vi har set frem til, at du skulle komme, og vi lige sådan... Og kan det, snakke lidt om stedet. Ja, og det er jo en sjov dag i dag. Vi er i juni, det er torsdag. Danmark har lige spillet 1-1, tror jeg, det blev, mod England. Mm. Så der er sådan, kan vi sige, der er lidt stille lige nu? Der er lidt stille. Jeg har lige googlet, hvordan får jeg vist landskampe på min bar. Ja. Da det helt klart er noget, folk går meget op i og samles om, så kan vi godt mærke, at selvom torsdag plejer at være en ret stor dag for os, sådan omsætningsmæssigt, så er der lidt mere stille, i hvert fald sammenligning med, at det lige har været tirsdag og onsdag, som man skulle tro var mindre gå i byen dage. Så dem, der er her i dag, de sidder og hygger stille og roligt udenfor, og det gør der, ja, en lidt mere stille torsdag. Men det er jo stadig tidligt, så det kan stadig blive vildt. Lige præcis. Ej, det håber vi. Altså, jeg havde da håbet på, at Danmark lige kunne vinde, sådan så folket rigtig skulle ud og fejre. Ja. Ja. Jamen, lad os se. Lad os se, hvad der sker. Det bliver hyggeligt. Så Dammers Bodega, hvad siger man, Indre Nørrebro, når vi er lige på kanten her? Ja, det er sådan ret lige i centrum af Nørrebro. Lige i centrum af Nørrebro. Hvad er Dammers Bodega for et sted? Jamen, det er vores drøm om det stamsted, som vi ikke selv har haft indtil nu. Det er en røgfri bodega, som vi også drømmer om kan tilbyde andet end gå i byen og bare drikke, men også møde som events, og ja, at det sådan både er et samlingssted, men også en bodega. Og lige før vi gik i gang med at optage, der viste du mig rundt i de forskellige rum her. Der er jo, man kommer ligesom ind, og så er der sådan et langt rum langs gaden, og så er der sådan flere, hvad kan vi sige, værelser eller rum eller lokaler. Kan du prøve at beskrive, hvordan det er sat op? Jamen, altså det er noget af det, vi faldt lidt for, da vi så lokalerne, det var, at det består af et stort... Sådan, vi kalder det sådan hovedrummet, eller sådan, som er der, hvor de fleste sidder. Men der er også to mindre rum, som lidt hvis man er på besøg hos nogen i en lejlighed, det er der mange, der sammenligner med, at man ligesom går ind i nogle forskellige stuer, hvilket muliggør for os at kunne holde forskellige slags events, eller have forskellige stemninger i bodegaen på samme tid. Og det har ligesom, vi havde et koncept og en idé, og da vi så lokalerne, så voksede konceptet og idéen ligesom med, hvad kan vi også tilbyde, fordi at rammerne ser ud, som de gør. Så lad os prøve at tale lidt om stedet Dammer Bodega. Hvad repræsenterer det for jer? For os er det jo både drømmen om altså stamstedet for os og have en tilknytning. Men jeg tror også, det taler ind i lidt nogle større sådan, spørgsmål eller dagsordner, som der også ligger os på scene, som er de her uformelle møder eller mødesteder i byen, som vi synes, vi selv har manglet, men som jo, vi er jo ikke så meget anderledes end så mange andre, tror vi er meget repræsentativ for, hvordan det er at bo i byen, og nogle gange altså sådan, mangle de der små lommer af steder, man kan søge hen og mødes, og måske ture komme alene, og møde nogle nye venner, og mødes også nogle gange om nogle aktiviteter, hvor man især med aktiviteterne, at det er en god undskyldning for at møde nogle nye mennesker, så tror jeg, både sådan ideen med, at det skal være røgfrit, og ideen med, at der skal være nogle forskellige arrangementer, sådan er for at hive et større og bredere publikum ind, og så i sådan være det sted i byen, altså det taler lidt ind i, ja, manglen på
eller sådan ønsket om at have flere sådan nogle steder, hvor man tager hen og mødes uformelt i byen. Ja, der er næsten en tråd for det her. Jeg var meget fascineret af din historie omkring kollektivet, men altså det åbne fællesskab på en eller anden måde, ikke? Ja. Det tilgængelige fællesskab, hvor man er til rådighed, hvor man kan, du ved, på en typisk bodega, der er sådan forskellige signaler, sidder man i baren, sidder man ved bordet, hvordan engagerer man, hvordan melder man sig ind i samtalen, hvad for nogle signaler er der? Ja. Så man bestemmer sig selv, kan man sige, ikke? Lige præcis. Og det er sådan, jeg tror, at de steder, vi sådan er kommet. Det vil være sjældent, at jeg tog alene på en bar, men det vil, jeg tror, at bodegaen, sådan også historisk, og sådan, det er et sted, hvor man godt lige kan tage hen og lige sidde. Altså, vi har også sådan venner, der sidder, eller gæster, eller sådan, der sidder lige og læser en bog, eller sidder, altså sådan, du behøver ikke rigtig at skulle noget. Du må også gerne bare komme og være, fordi man godt kan lide at være sammen med andre, og så måske tage samtalen, men også nogle gange bare være omgivet lidt af nogle mennesker og søge et fællesskab. Det tror jeg ikke, vi så er alene om at gerne vil være en del af et eller andet. Prøv at fortælle mig hele sådan tankeprocessen. Var det tilfældigt, eller var det en livslang drøm, eller hvordan endte I her? Ja, det er da virkelig også et godt spørgsmål. Jeg har personligt boet i kollektiv i mange år, og her efter vi har startet op, så har jeg tænkt lidt på, hvor sammenfaldende det er, at ideen om at få en bodega falder sammen med, at jeg flytter fra kollektivet og ind i en lejlighed i København. Og det her med, at man lige pludselig ikke har en kæmpestor stue fyldt med mennesker, der bare sidder og drikker en kop kaffe, og så går man selv ud i stuen, og så drikker man en kop kaffe, og så finder man ud af, hvad man har lyst til at lave med den. Altså det der lidt uformelle møde, det har man ikke, når man sidder i sin egen lille lejlighed. Og så var vi tre venner, der tog rigtig meget på bodega. Og hver gang vi skulle på bodega, så skrev vi i den der tråd, man nu har, hvor skal vi mødes? Og så sidder vi en dag og drikker øl og tænker, det er da også lige godt satans. Hvorfor er det altid et spørgsmål, hvor vi tager hen? Hvorfor har vi ikke det der stammested, som man lidt altid drømmer om at have, og drømmer om at have et mere nært tilknyttet til, end at vi tager et nyt bodega, hver gang vi skal mødes? Der spirede den første lille idé om, det kan vi da godt have. Det gør vi da. Hvorfor har vi ikke det? Og så tror jeg også, at vi så en mangel på røgfrie bodegaer, fordi vi enten har man ligesom skulle mødes på en lidt mere pæn vinbar eller specialølbar, og der er priserne bare noget andet, end hvis man tager på bodega. Så det har været et trækplaster for os som ung at mødes på en bodega, men der er også bare tit røg, og så især hvis man gerne vil mødes på en hverdag, drikke en eller to øl, så måske bliver til flere, men intentionen er jo bare, at man lige skal mødes efter til en fyraftens øl, ikke? Og så kommer man hjem og lugter af røg helt ind til undertøjet. Og så tænkte vi, det kan da ikke passe, at det ikke findes. Så måtte vi jo lave det. Det er da fantastisk. Mm. Det er jo en stærk motivation. I hvert fald, I har set et behov, som I selv har haft, og så har I lavet noget, som kunne det. Og mens vi sidder og snakker her, så kommer der jo folk ind med fodboldtrøjer. Ja, det er så dejligt. Ja, selvfølgelig. Det er. Jeg måtte lige vinke hen, fordi de kiggede ind, og vi sidder og optager, så måtte jeg lige give sådan en lille hint til, I må altså gerne. Nu når vi taler om gæsterne med fodboldtrøjer, hvem er jeres typiske gæster? Det er nok primært sådan unge mellem 25 og 35. Og det er, fordi vi er fire ejere, som alle er i den aldersgruppe selv. Og selvfølgelig trækker vi meget på vores eget netværk, især her i starten. Men det, der har overrasket os allermest, det er at se, hvor mange der ikke er vores venner, der kommer. Altså, og det er jo en virkelig god, altså det er virkelig en god ting, for vi kan ikke leve af at sælge øl til vores venner. Men det er nok, det er en primær målgruppe, og så har vi heldigvis, som jo er drømmen, også de her familier, der kommer, fordi vi åbner kl. 14, har sat et puslebord op på badeværelset, prøver at imødekomme, at man godt kan tage på bodega, og ikke nødvendigvis være ung og dum og drikke 20 bajer, men også, at bodegaen i vores øjne altid er et sted, hvor man netop møder nogen, der ikke ligner en selv. Og vi har også nogle stamgæster, som er den lidt mere arketypiske stamgæst fra en bodega, som er dem, der kommer tidligt og bestiller en
motorcykel med sidevogn, som er en lys Gambrinus med en dobbelt armbitter. Det har jeg aldrig hørt før. Det var så fedt, jeg elsker det. Og som sidder, og vi ved, hvilke dage de kommer, og man sådan, hvis vi ikke har set dem på en af de dage, de plejer at komme, så er vi sådan, ej, hej, altså, hvor var du sidst? Og sådan. Det er jo drømmen med en bodega, at den type gæst også er der. Så det er jo fantastisk at kunne facilitere det møde på tværs af generationer, interesser, Jeg vil nærmest sige socialklasser. Jeg sidder bare og nikker, det kan man selvfølgelig ikke se igennem mikrofonen, men det er lige præcis det, vi ønskede, og når det så lige så stille og sker, og sådan, det, altså, så bliver vi jo bare glade. Ja. Så nu nævner du det her, hvad sagde du, en motorcykel med sidevogn? Ja, jeg synes, det er så fedt. Altså, jeg har en drøm, altså, vi har jo mange drømme med det her sted, og jeg har gået så stærkt de sidste par måneder. Men vi har, en af drømmene er, at vi får sådan et menukort, som man kender fra, hvis man rejser sydpå, som er det her lamineret menukort med side efter side af ting, man kan få. Ja. Og vi vil have en hel bog fyldt med sjove sæt, altså motorcyklen med sidevogn og forskellige sådan, der er jo, vi skal jo opfinde vores egen sæt, der er jo nogle kendte sådan noget, Aarhus-sættet kommer der folk altid at snakke om. Men vi har jo vores eget udvalg, så vi må også sammensætte nogle nye sæt, som folk kan komme og prøve af. Så har I allerede nu en særlig ting eller drink, man kun kan få hernede, noget I har opfundet i perioden? Ja, i perioden? Vi har tre ting, jeg er ret stolt af. Som et er, fordi vi hedder Dagmars Bodega, så har vi selvfølgelig Dagmar Tærten, som er shots serveret i et tærtefad, som er en klar shot, typisk måske en vodka. Og så er det parret med shots af sådan en virkelig lækker kaffelikør. Så hvis man har set en dagmartærte med glasuren af hvid og brun, så kan man godt se, hvad det er, vi gerne vil servere. Ja. Og den får flag i og bliver serveret, når folk er fødselsdag. Fantastisk. Så har vi helt nyopfundet, altså er mega stolte af Kung Fu-drinken, som vores, vi havde lige vores montør, han skulle fikse noget på fadelsenlægget, og så kunne jeg jo ikke lade være med at snakke om Kung Fu-drinken, og han var meget sådan, er det en, man må kopiere? Og jeg sagde, det må man gerne, man skal bare huske, at den blev opfundet på Dagmars. Den består af det mest populære shot af Sambuca. Der er ikke så mange drinks med Sambuca, men hvis man parer en Sambuca med sportcolaen fra Hancock, så når man først hælder Sambuca på isterninger, så bliver det ligesom sådan mælkehvid, ligesom raki og osu. Og så lægger det i bunden, og så hælder man den her sportcola ovenpå. Og så ligner det fuldstændig en Kung Fu is og smager virkelig. Nu sidder du selv og drikker en sportcola, og okay, ja, den smager meget sodavandsis i forvejen. Og så parret med den her lidt lakrisagtige Sambuca. Det fungerer virkelig. Fantastisk. Hvordan fandt I på den? Jamen, det er, fordi vi har nogle rigtig søde stamgæster, venner af huset, som tit sidder og hænger i baren. Og der, vi har jo et stort udvalg af forskellige sodavand, og sådan, så tror jeg bare, det ene tror lidt det andet. Altså sådan, Sambuca, hvorfor er der ikke nogen drink med det? Hey, kunne det ikke godt passe? Altså meget sådan, ret fantastisk. Fedt. Meget sådan kreativ, eksperimenterende tilgang. Ja, præcis. Ja. Og den sidste eksperimenterende er vores fadøl, som er en hyggerbajer, pilsneren. Den, hvis man lige tager en grebsodavand og siger halv, så bevæger vi os hen i noget shandy, og det fungerer virkelig godt. Det er det nyeste skud på stammen her op til sommer, det er, at vi har mixet en rigtig god shandy. Det må jeg sige, og det lytterne jo ikke kan se, er, at begge mine øjenbryn er løftet, og det ene er næsten krydset, det andet er ren forundring over, hvordan det må smage. Ja. Fantastisk. Ej, fantastisk det skal vi have senere. Ja, det er virkelig en tørstslukker. Mm? Så lige tid til sommer? Mm. Ej, lige godt. Præcis. Fantastisk. Og apropos tid til sommer, så da jeg ankom, så sad folk jo, hvis ikke ude i solen, så i hvert fald udenfor. Mm. Så man kan sidde både på den ene side og på den anden side af gaden. Yes. Og det helt vigtigste er selvfølgelig, hvor lang tid er der sol? Ja, der er, hvis man rykker med solen, så kan man godt sidde i sol ind til klokken 17. Og min næste drøm med stedet og et sommerferieprojekt, det er, at man kan søge forskellige sådan byfornyelsespuljer i Københavns Kommune. Og jeg har set mig lidt lun på
området henne under det store, flotte platantræ. Og der er sol lidt senere. Så jeg har, det er, vi kan jo udvikle, i hvert fald et ønske at flytte derover også. Der er sådan en lille plads, og det er ikke så ofte, man har platantræer i Danmark eller København. Men det er sådan et træ, man ofte kender fra ja, sådan nogle plazas. En lille fransk plads, eller måske du i Spanien eller Italien, sådan lidt sydpå. Og det træ står tit på sådan nogle, altså sådan nogle steder, man samles. Det vil jeg ligesom gerne... Det kunne altså være smukt, hvis vi kunne udvikle hjørnet her lidt mere. Vores så mange idéer. Ja, vores idéer, det er sådan... Det pipler også sådan helt ud i gadebilledet. Ja. Hvordan så stedet ud, da I overtog det? Vi overtog lokalerne, og så havde vi 12 dage til at renovere. Og inden vi overtog nøglerne, så havde vi lavet et Excel-ark, hvor der stod præcis, hvilken dag skal vi gøre hvad for at tørre tider og bygge nedrivning af først den eksisterende bar og ølanlæg, sætte det nye op. Alting skulle times i de her 12 dage. Det har så også gjort, at vi har beholdt alle vægge, og der er nogle faciliteter, vi ikke har kunnet nå at gøre noget ved. Det var lidt... Jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive det, der var før. Det var malet grønt. Der var... det er nemmere nok at sige, det vi har gjort. For så, det kan jeg bedre huske. Ja, så gør det. Vi har sådan... Altså, jeg har ligget meget søvnløs over den her farve på væggene. Det har betydet meget for mig at ramme et sted mellem, at en typisk bodegafarve vil måske være sådan en bordeauxrød. Er sådan lidt en vinagtig farve. Det ser, altså jeg synes, det har vi set mange steder i hvert fald. Men ligesom ikke at lande ind i det, men at bruge nogle farver, som folk heller ikke sådan associerer med noget bestemt. Og der er lilla bango farve, men det er også en svær farve. Så vi er endt i sådan en virkelig god aubergine, blomme, lilla, som har taget mange farveprøver at lande. Men vi er virkelig glade for det. Og det tidligere var der noget lys, som var mere sådan op på væggene, og lystrummet sådan mere fuldstændigt op. Og der har vi sådan, for os, det at gå på bodega, det er meget at mødes i lyskejlen ved et bord. Altså den der stemning af, at man skaber et lille rum ned ved bordet. Så vi har skiftet lamper til sådan en glasmarmoreret lampe. Vi har virkelig søgt alle steder på DBA, fundet de her lampeskærme, og så skiftet ledning og fatning og det hele. For der også er noget, der er sådan, altså en god blanding af, at vi finder ting brugt på DBA, men så også, ligesom, det skal gøres ens eller sådan. Så. Og jeg vil bare sige, mens jeg satte op, så brugte du mindst lige så lang tid på ligesom at gøre rummet klar. Som man kan godt sige, det er jo heller ikke helt tilfældigt. Altså, der er jo ikke noget, der er tilfældigt herinde. Alt er vel overvejet, er det ikke? Jo. Og der er også mange flere ting, man sådan, går og drømmer om at gøre. Det er der noget, vi er æstetiske mennesker. Jeg læser til arkitekt ved siden af. Vi har også en uddannet keramiker. Så vi er... Det er der noget, vi går op i, og noget, der betyder noget for os i at være et sted. Også fordi, at stedet er blevet så meget lige med os. Os fire, der har det sammen. Det er jo en identitet, eller for os er det jo Dagmar Bodega, hun er lige med os. Så derfor går vi også op i, ja, at hun tager sig godt ud. Når man ser farven, så må man jo sige, at når den får lys, så bliver det jo meget lyst, og når det bliver mørkt, så synker farven jo virkelig ind. Mm. Så rummet ændrer sig utrolig meget, tænker jeg, i løbet af dagen, og som tiden skrider frem. Ja, og det er også et håb om, at at kunne lave events eller arrangementer hernede, som ikke kun er sådan by night. Altså sådan, at vi har nogle helt vildt skønne lokaler på Nørrebro, som vi lige så godt kan aktivere på flere tidspunkter af døgnet, end at folk kun kommer om aftenen og drikker øl. Jeg har fået den bedste mail om en pige, som spurgte, om hun måtte holde sin konfirmation her næste år. Altså det betyder så meget for os, at folk synes, at det er pænt nok til sådan nogle livsbegivenheder. Og at det, altså vi har jo gjort meget research, inden man åbner sin egen bodega, så er man meget på bodega selv. Og sådan kigge lidt i krone, hvor meget lægger jeg mærke til, om panelerne er malet, eller om tingene fungerer. Altså sådan, fordi jeg har ikke noget at male panelerne endnu. Det skal jeg gøre i sommerferien. Men det lægger man aldrig mærke til. Fordi man altid er, der er altid fyldt, og det er altid mørkt. Og sådan, men vi vil jo også gerne kunne noget andet.
Og det sætter også en standard for, at vi at tingene ser godt ud. Så vi talte om, at det er en Hancock-bar. Mm. Kan jeg også se noget andet deroppe? Ja, altså vi har indgået et form for... Altså det er et gifte... Vi plejer at sige, at det er et giftemål med Hancock. Det var i den spæde start, hvor at vi jo fire unge mennesker, der skal åbne en bar, rækker ud til Hancock. Det har vi har lavet nogle andre ting, hvor vi har brugt Hancock som leverandør. Og Sarjo, som en af ejerne, hun har også familie i Skive. Og det er sådan... der er noget tilknytning. Der er noget lokalt, men også noget størrelse. Vi har så haft dem med i processen fra at åbne op. Altså, de er bare leverandør til os. De har ikke sådan noget medejerskab. Men vi er også... Altså, vi har besøg af dem tit, og vi sådan, det er noget, vi... Altså, vi sådan har mange gode fælles snakke om og trækker lidt på deres sådan, erfaring i branchen. Og sådan. Så det er et samarbejde. Og heldigvis så er Hancock-huset jo også... De har mange gode venner, og de distribuerer for eksempel også Herslev Bryghus øl, hvor jeg har arbejdet og stadig arbejder i ny og næ, og har en tilknytning til. Så nu har vi både lige pludselig Hancock, hvor Sarjo har en tilknytning til, og Herslev Bryghus, hvor jeg har en tilknytning til. Og så har vi også åben bryg på fadøl. Ja. Så der er sådan, det har også været lidt en snak om, sådan, hvis man er, hvor enkelt skal vores sortiment være. I starten var vi sådan, at vi skal bare have flaskeøl, og så en pilsner og en classic. For det er det, man måske også forventer, når man går ud og skal købe noget, der er en billig øl. At sortimentet ikke behøver at være så stort. Men så går vi også lidt op i det selv. Og så er man sådan, det vil også være lidt lækkert med det ene, og det vil være lækkert med det andet. Så lige pludselig er vores sortiment ligesom vokset, fordi vi ikke har kunnet lade være. Men jeg ser jo, at I har også rosé. Ja, yeah. Vi samarbejder med, altså det er meget, alle vores leverandører er sådan partnerskaber, der er opstået af sådan menneskelige relationer. Altså nogen, vi har haft en god vibe med, og har gerne vil vores projekt, og vi gerne vil deres produkter. Så det er vinhanen, der leverer på sådan nogle halvflasker, for at vi ikke har et, altså man ved jo ikke, hvor ofte skal man sælge vin på en bodega. Og det der med at have flasker stående, hvor man har serveret et enkelt glas. Så man kan købe en halv flaske, som er altså en halv liter, svarende til fire glas ned til bordet, og så lige nu kører vi så også med vin på fad. Og der er holdbarheden på sådan en, altså en fustage med vin meget bedre. Så det er sådan lidt mere at tænke i, fordi det er også nyt for os, at vi skal lære vores kunder at kende, så finder vi nogle løsninger, hvor vi minimerer vores spild. Ja, der er også i dag, hvem er det, Sjøbæk, de laver, hvad er det, drinks på tap og sådan noget, ikke, som man kan få? Vi har også drinks på tap. Ja? Ja, vi har, altså det er virkelig en, altså en stor seller, fordi det heller ikke er så mange steder i København, hvor man kan få det. Vi har aprikos og vodka, eller sport og vodka, og altså det er virkelig lækkert, det er farligt. Det hold, det er voksen breezer, plejer vi at kalde, ja. Så den her podcast, den hedder jo sidste omgang. Hvad tid er jeres sidste udskænkning i hverdag og weekender? I hverdag, der er det klokken 12, der lukker og slukker vi. Og i fredag og lørdag, der er det 02. Så det er passende, når man også selv skal stå bag baren. Jeg synes, det er sådan, på hverdag kan vi godt mærke, at enten... Så begynder folk at trække sig, de ved godt, de skal hjem og sove. Og så er der lige de enkelte, der skal videre, og så sender vi dem jo godt videre. Og i weekenden, så tror jeg også, at klokken 2, det er passende. Der er jo, det vil også være hårdt. Altså nu er vi jo, står vi jo bag barn selv meget, og kører al administration oveni, og sådan og kører studie eller arbejde. Så det er passende, at vi ikke skal være op til 05, tror jeg. Så hvad er rutinen, når det er tid til sidste omgang på Dammer og Bodega? Det er altid lidt afhængigt af stemningen. Ja, sådan, vi advarer altid god tid, sådan så man ikke ender med at have købt den store fadøl 5 minutter inden. Ikke? Der går i dag, det er så træls, man kender det. Sætter en, altså, jeg sætter tit afhængigt af, hvilken stemning der er, en rigtig banger på anlægget. Altså sådan, så folk virkelig bliver sendt godt ud af døren. Men man må gerne gå lige og tørre lidt bord af ved siden af. Og jeg prøver, altså sådan,
det skal være meget hjemligt. Vi arbejder meget med, sådan, hvordan får vi sendt, hvordan er man både en bestemt bar mutter, altså identiteten som bodega kro mutter. Man skal også huske at sætte sine grænser og sådan, men vi vil jo også gerne være helt ned på jorden og hyggelige og hjemlige. Men jeg tror, at det kan godt være, at vi skulle have en bestemt, jeg har tænkt lidt i en bestemt sang, så ved stamgæsterne, nej, nu er det tid. Men det plejer for, at folk er virkelig velopdragende og kommer op med deres flasker og siger tak for i aften. Sådan. Det er virkelig godt. Ja, men jeg tror, at tanken med at spille en rigtig god sang, som den sidste sang, ja, det er den følelse, folk så går ud af døren med. Altså sådan, frem for, at det er dødsmetal ubehageligt at gå ud af døren, så er det sådan, ej, en god aften, og ej, en god sang, og vi synger den, nu sidder den her sang på hjernen. Der er mange måder at gøre det på. Ja, der skal vi, ja, den er skrevet på listen til næste møde. Find en god sang, en god rutine. Ja. Hvad med dig som bartender? Hvad gør du, når dagen er slut? Jamen altså, jeg kan rigtig godt lide at hyggesnakke lidt med folk. Altså sådan også lige, når det er ens eget sted, man ejer, så er det vigtigt for mig lige at tjekke ind med folk. Sådan, er det nice? Har I hygget jer? Hvad? Så det der med at gå måske hele rutinen med at tørre nogle borde af, mens der stadig sidder nogle kunder, men ikke, altså, man kender også den fest, hvor man mærker, nu vil jeg gerne, gæsten, eller verden gerne have, jeg går. Hvordan udstråler jeg ikke det? Fordi vi går jo og lukker af sådan lidt tid, inden at folk faktisk skal være ude af døren. Men det er sådan, den rutine med at gå rundt og lige sådan check ind, og der er sådan, vi har haft den mest travle periode, og så kan man gå rundt lige og, ja, så nyde det lidt selv. Men ellers er det jo, altså, så er vi jo også, der er rutiner, og vi har sindssygt mange ting sat i system med kryds af, hvor langt du er nået ned på en liste i en lukkerutine, og sådan, og vi har jo også medarbejdere, og der er også bare, altså, det er ting, der skal gøres, og sådan, jeg har da også venner, altså, jeg har da også endt en enkelt gang, når vi har lukket ned, så har vi da taget videre på karusellen, altså, sådan, det kan da også blive festligt. Det er sådan meget, der er også hverdagsvagter, man lukker, skal man bare op næste morgen klokken 8 på et eller andet arbejde, der er man bare træt, ja. Der var en, og det klipper ud det her, men der var en meget, meget erfaren bartender, der sagde til mig, det hedder ikke kunder, det hedder gæster. Og hvis jeg nogensinde sagde det, så ville hun komme efter mig. Så der er sådan en sondring mellem kunder og gæster. Mm. Nu lader jeg bare mærke til, at du sagde kunder. Ja. Så, men hun var sådan meget bestemt på, at... Ja, jeg vil nok hellere have, at de hedder gæster. Mm. Ja. Anyway. Det sådan ser jeg dem i hvert fald mere, at, og det tror jeg også, at de føler. Ja. De siger tit, ej, altså sådan, at man er hjemme hos nogen, så er man jo mere gæst, end man er en kunde. Så hvad vil du sige til en gæst, der overvejer at komme ned forbi Damos Bodega? Hvorfor skulle du gøre det? Man skal komme herned, fordi man gerne vil se et moderne eller et nyt take på, hvad bodegaen kan. Altså, det har været vigtigt for os, og jeg tror også, vi har skulle forsvare lidt, at det er en bodega, som vi føler, at vi har lavet. Fordi at bodegaen for os betyder, at man ikke behøver at være en café med et langt menukort eller en specialølbar med en masse specialiteter. Men en bodega, det er mere et mødested, et stamsted. Og det er lige det der sweet spot, som vi jo selv manglede, og som vi håber, at folk kommer og oplever også. Så det vil jeg, synes jeg, at folk skal komme og opleve. Og så skal de komme og opleve og altså drikke øl, mens man er til fællessang og synger højskolesange, eller på tirsdag har vi en bogudgivelse. Og sådan. Så det er også sådan, hvordan kan vi prøve formatet af? Altså samtidig med, at når man kalder en bodega noget, eller kalder den bodega, så ligger der allerede, eller måske noget forventning til, hvad det er. Men vi prøver også at udfordre det lidt, og se, hvad det også kan, og kan det mere. Hvad kan man ellers lave på Damos Bodega? Udover at komme til vores skønne events, så har vi også, sådan konceptet har udviklet sig sammen med, at vi er begyndt at kigge på lokalerne her. Og
en del af vores sådan forretningskoncept er også netop, at det ikke kun skal være kom og drik øl, men måske komme og holde dit møde i et af vores, vi har sådan flere små lokaler, man kan leje. Og det kan man leje både til, at, hvis man er sådan, altså vi har en, tanken og håbet er, at hvis man er sådan selvstændig og kreativ, men mangler et sted at holde et fedt møde, men det skal ikke være på et helt klinisk hvidt mødelokale, så kan man booke her hos os, og vi skal nok stå for forplejning, og det er lidt hyggeligt, at man får en fyraftensøl. Og så har vi også et lidt større lokale, hvor vi har faktisk allerede haft et møde, hvor der skulle være projekter, og så var det op på ølkassen med projektoren, for den kom i den rigtige højde, og det var bare sådan, det var lige perfekt, lige dele sådan business og bodega. Men man kan også leje de her lokaler til altså private fester. Jeg tror, der er mange, der kender at komme ind på en bodega, der sidder allerede sådan 20 mennesker til en polterappen eller til en privat fødselsdag, og det kan godt fylde rummet lidt. Men så har vi de her lokaler, man kan lege og holde sin egen fødselsdag, men stadig ude, og man er jo stadig op og mingle med de andre i baren. Det er jo det, der er fedt at tage i byen, det er, at man også lige møder nogen, man ikke havde regnet med at møde, og man får nogle fadøl og sådan. Så jeg synes ligesom, at vi prøver at have forskellige stemninger på samme tid. Noget af det, vi er sådan både stolte over, men som vi måske også har en lidt anderledes sådan forretningsopbygning, eller at vi, sådan, vi er jo fire, der har det sammen. Og det muligt, den er sådan lidt mere kollektiv sådan virksomhedsdrift, muliggør jo, at vi både kan være bodega-mama og så have nogle forskellige kreative professioner ved siden af. Og det tror jeg bare er altså ret givende, at vi kommer og har nogle interesser, som det her sted som kan rumme, og vi kan sådan fylde ind. Men også, at man driver det fælles, sådan, så når man er nyopstartet sådan, ejer af et værtshus, at man ikke sidder med det helt alene. Det er noget, det er sådan, som jeg ikke tror, er så mange steder, der bliver drevet sådan, men som jeg er stolt af. Og det tror jeg også kommer til udtryk i, at vi så, altså man har jo forskellige passioner, og så kan vi bare lidt, altså sådan, og alle idéerne til sammen, så ved jeg ikke, så flyder det nærmest over af alle de der gode idéer. Det tror jeg bare, at, altså vi har kun haft åben i 2 måneder, og jeg kan, altså sådan, jeg ved ikke, hvor det drejer hen. Og det synes jeg er vildt spændende at være en del af. Og se, hvad der venter. Fordi man ikke ved det hele selv, og man ikke står med det alene. Så det, jeg er sådan meget stolt over, eller kan mærke, også kommer lidt som en overraskelse, eller noget, man jo ikke... Vi har planlagt rigtig meget op til åbningen, men vi kan jo ikke... Altså, på en måde havde vi ikke snakket om, hvad sker der egentlig, når vi så åbner? Hvordan er det, folk møder os? Hvad er det... Hvad møder vi igen? Og vi har altså sådan er meget positivt overrasket over, hvor personlige folk kommer her og har på en måde allerede en relation til stedet eller har læst om os og sådan, ej, du er da en af ejerne. Altså sådan, at man bliver, at folk er nysgerrige på, hvad er fortællingen også bag ved stedet, fordi de måske kan fornemme, at den er lidt anderledes, eller der er sådan, vi har gjort os nogle tanker, vi vil vinde noget, så er de også nysgerrige på at høre mere til den fortælling. Og det er, synes jeg bare, det gør det at stå bag barn interessant, at der er nogle fede snakke om ens, også vores drømme om stedet, og, sådan, og vi kan se, at mange genkender det hos, altså sådan, jeg aner ikke, hvor mange sådan vennegrupper, der står op i barn og siger, I gjorde det. I gjorde det simpelthen, I lavede den bar. Fordi der er så mange sådan vennegrupper, der jo altid drømmer om at have den der stamsted og barn. Og det tror jeg, at de sådan, tager til sig. Og i vores fortælling om stedet siger vi også meget, jeres nye stamsted. Og vi mødes på stamstedet, for vi vil jo gerne have den følelse, vi selv har om stedet som et stamsted. Det er det følelse, vores kunder, vores gæster også skal få. At de sådan... Måske de også tager pludselig en dag initiativ til et event hernede, og føler, at det må de gerne, fordi de føler sig hjemme, og det er deres sted også. Ja, eller man kan tage den videre og sige, at måske de også en dag tager en chance i deres liv, og vælger at gøre noget, som alle andre en dag også drømmer om at have gjort, fordi de ser jer, så I bliver de gode eksempler. Nej, tænk at kunne inspirere nogen. Det,
Det vil være stort for os. Ida, tusind tak, fordi jeg kom forbi og besøge jer på Dammer Bodega. Tak. Det har været en fornøjelse, og gæsterne begynder at komme ind her efter fodboldkampen i dag. Super spændende at høre om jeres tanker og kreative steder. Jeg får lyst til at komme ned og holde et uformelt forretningsmøde hernede, ja, i hvert fald. Ja. Det ligger jo centralt, både i forhold til byen og metro. Let at komme til, let at komme fra. Super lokation, så tusind tak for i dag. Ja, men altså, det er mig, der takker. Tusind tak for besøget. Hej, hej. Hej. Hej du, det er Nick her. Verden på podcasten sidste omgang. Først vil jeg sige tak til dig, fordi du lytter med på mit lille hobbyprojekt. Sidste omgang, det er jeg rigtig glad for. Jeg vil også blive meget glad, hvis du vil gå ind på din podcast-app, eller hvor du nu lytter til sidste omgang, og give mig 5 stjerner for podcasten, hvis du altså synes, jeg fortjener det. Dernæst, så kan du følge mig på diverse sociale medier. På Instagram skal du søge efter sidste omgang, og på Facebook hedder hjemmesiden, ikke så overraskende måske, sidste omgang. Jeg er også på TikTok under, ja, du gættede det, sidste omgang. Til sidst så vil jeg sige, at hvis du godt kan lide podcasten, så send et link til nogle af dine venner, eller måske en gammel skolekammerat, som du engang gik meget i byen med. Jo flere, der lytter til podcasten, jo bedre mulighed har jeg for at udvikle programmet og finde på nye og gamle værtshuse og barer, fyldt med originale historier og spændende personer. Det var alt for denne gang. Vi høres ved, når det er tid til sidste omgang.